flyver ned, hvor du lige var. Har kravlet mor i bedre, bedre havre. Hvor en jæng mødte forhold. Har du prøvet, og det er bunder. I det er din aura. I år er noget meget, det mand meget, det er nu. Hvad er det, tatu, tatu? Væk og væk. Akkurat må jeg bede hårdt, og hun må have lov til at gøre det.